Anis Limane, velkommen tilbage til Brøndby Lyd. Jo, tak. Her live fra træningslejren i Rostock. Hvad får du brugt tiden på udover at træne? Der er sgu mange ting, jeg får brugt tiden på. Jeg får snakket med de nye unge, som lige er kommet op, og som synes, det hele er interessant og spændende, og har en masse spørgsmål i forhold til den udvikling, man skal igennem. Og så går vi og hygger os og spiller nogle spil og ser lidt film og spiller lidt PlayStation indimellem. Så. Brøndby Lyd er sponsoreret af vores hovedpartner Arbejdernes Landsbank og vores partner Glostrup Shopping Center og Storedreng.dk. Og det er altså de partnere, som jeg og vi håber, at I vil støtte op om, fordi de gør, at vi ligesom kan gøre det, vi gør, og også tage med for eksempel til Rostock og til Statin, hvis vi skal derhen, men det må vi jo se. Må ikke det bliver dem. Nå, men Anis, vi skal tale lidt i dag om den sæson, der venter, og først og fremmest så har I en træningskamp i morgen mod Hansa Rostock. Det kan blive dit første i den her preseason. Undskyld, jeg har en tus i halsen. Men hvordan kan det være, at du ikke har at spille endnu? Du kom jo sent tilbage på grund af landshold. Det gjorde jeg. Jeg kom jo hjem dagen inden Lyngby-kampen. Og det er en beslutning, der blev taget sammen med Niels, fordi at jeg først og fremmest var med landsholdet til lidt senere end de andre, da jeg var i Japan. Og oven i købet, så har jeg haft en lille overbelastning i lysken, så det var en god idé, at jeg lige fik den hvilet, og så er jeg klar til den nye sæson. Jeg glæder mig jo sindssygt meget. Det er jo altid sjovt at spille fodbold, og i morgen bliver min første træningskamp, og alle kampe er jo vigtige, men det er jo især en rigtig vigtig træningskamp, fordi det er en af de sidste tests, inden det gælder på søndag mod AGF, så jeg ser rigtig meget frem til at gå ind og få nogle minutter og arbejde stenhårdt og vise, at jeg er klar til AGF. Ja, fordi jeg fik faktisk lidt et chok på et tidspunkt på Twitter, og lige pludselig en tunesisk journalist, som skriver, at du er ude med noget lyskebrok, og det er, jeg ved ikke, flere måneder. Men det var lidt en overdrivelse, eller hvad? Ja, det var det nok. Jeg havde ikke engang selv set det, men jeg bliver selv ringet op hjemmefra, fordi de har set det på Twitter, men det passer ikke. Det er så alvorligt, at det heldigvis ikke. Det er nok bare en overbelastning for alle de kampe, jeg har spillet den sæson, vi lige har været igennem. Og jeg har været på mange landsholdsture og spillet African Nations Cup, så det har ikke været meget pause til mig at hvile. Så det er klart, så reagerer kroppen bare efter det, men jeg skulle gerne være klar igen. Jeg prøver lige at sætte lidt ord på den der sidste sæson, fordi hvis man tjekker ind på Transfermarkt, altså det er jo helt vildt, så mange kampe du spillede i sidste sæson, netop fordi du spillede vel nærmest alle kampe for Brøndby, og så spillede du landshold i alle terminer. Ja, altså det var en travl sæson, men det var jo noget, jeg var forberedt på. Jeg vidste godt sidste sommer, at jeg kunne komme til at få en rigtig travl sæson, både med kampene i Brøndby og europæisk fodbold og landsholdsterminerne og African Nations Cup, men det har jo været sindssygt spændende, og alle de ting og alle de oplevelser, jeg har fået ud af det, det er jo kun noget, jeg tager med i bagagen, så jeg er sindssygt glad for det, og jeg er også stolt, og det har været en af mine ambitioner og mål at skulle komme igennem den sæson, og gerne få så meget spilletid som muligt, og det har jo lykkes. Ja, det må man sige. Hvordan ser du selv på sådan din udvikling over sidste sæson? Der skulle du ligesom tage det der skridt fra at være primært sådan, altså, nogle gange starter til at være fast starter i Brøndby. Ja, men det synes jeg har været fint. Altså, det har jo været en meget ambivalent sæson, hvor vi ikke fik de point, vi gerne ville tage start med, og til vi lige pludselig vinder 9-3, og til slut desværre mister de point, vi rigtig gerne ville have haft. Så, men altså, i forhold til mig, så synes jeg jo, at jeg får lagt mere og mere på, og det hjælper for minutter. Jeg vokser med opgaven, og det synes jeg også, jeg har gjort. Hvor synes du har lagt allermest på? Jeg har også et bud, men jeg vil gerne lige høre, hvad du selv siger. Jamen, jeg synes, jeg er blevet mere moden i mit spil, i forhold til, hvornår jeg skal tage de rigtige beslutninger, hvornår jeg skal gøre det ene, og hvornår jeg skal gøre det andet. Og samtidig med det, så synes jeg også, at jeg har lagt på det defensivt. Jeg får løbet en masse meter, og prøver så vidt jeg kan at hjælpe holdet defensivt også, så. Det var faktisk det defensive, jeg vil sige. Nå. Jeg synes, du er blevet meget disciplineret spiller. Kan du følge det? Altså, det ja, der, altså, det har jeg i hvert fald fået ros for, at jeg
både kan hjælpe offensivt, men især også defensivt. For den størrelse, jeg har, der burde jeg godt kunne lægge mere på defensivt, og det synes jeg har fået gjort, og det gør jeg stadig, og vil stadig arbejde på det. Men hvor synes du så egentlig, du er bedst? Du har jo spillet lidt forskellige roller i Brøndby, men også på landsholdet, hvor der har været noget helt andet. Jeg ved også godt, at de spiller på en anden måde. Men hvor føler du egentlig, at man får mest ud af dine kompetencer? Det gør man som 8'er. Ren 8'er, som box-to-box med en 6'er bagved mig og en 10'er foran mig. Så jeg kan ligge og styre spillet og prøve at finde temperaturen og sætte mine 10'er op, eller sætte angriberne op direkte. Og samtidig med det også være med nede og få bolden fra forsvarsspillerne. Ja. Og så er det klart, at jeg skal jo både komme med i felt, men jeg skal også kunne komme hjem og forsvare feltet. Ja. Så det er jo min primære. Altså det er der, jeg ser mig selv. Ja. Og der er jo heller ikke nogen tvivl om, eller det får jeg måske ikke dig til at sige, men så kan jeg sige det selv, at du ligner også fast starter i den nye sæson. En af de vigtigste brikker på det her Brøndby-hold nu. Stod lige og talte med Kvistgaard om dig, hvor at vi blev enige om, at det er jo egentlig ret vildt, du stadigvæk har været 21. Ja. Fordi man føler, at du har været med så længe. Ja. føler du også allerede nu, at du, selvom du er så ung, skal gå ind og tage mere en lederrolle allerede i næste sæson? Ja, det gør jeg. Man kan jo sige, at jeg er jo en af de spillere, der har spillet allerflest minutter i klubben. Og det er klart, at nu er der kommet 4 unge op, og der er stadig nogle unge spillere, der ikke har den erfaring. Så det er klart, at jeg skal jo selvfølgelig være med til at tage noget ansvar, og jeg skal løfte holdet. Og så er det jo dejligt, at vi står her Maxø her, som også er der, og ellers de andre erfarne spillere, som har spillet en masse minutter. Så jeg vil sige, at jeg skal være med til at tage noget ansvar og hjælpe de unge, men samtidig med det, så skal det også være en balancegang. Men det er jo ret vildt at tænke på, at for hvad, 3 år siden spillede du i AB. Ja. og nu er du her, ikke? Og skal til VM. Ja, det går sindssygt stærkt fra AB til Brøndby og så VM nu her, forhåbentlig. Ja, forhåbentlig. Ja. Må ikke du kommer med? Ja, det er klart, men så kan der jo komme alle skader og alle sådan ting, ikke? Men det holder vi os helt fra. Ja, det skal vi ikke have noget af. Nu holdt du dig skadesfri den mest sindssyge sæson sidste år, så hvorfor ikke bare fortsætte sådan? Det. Men I skal møde Danmark? Det skal vi. Bliver det ikke lidt specielt? Jo, det bliver helt vildt. Altså, jeg kan stadig ikke forestille mig den dag. Jeg tør heller ikke at tænke på det. Jeg kan ikke forestille mig at skal løbe ind til kampen og så forhåbentlig kigge på Jesper Lindstrøm overfor. Så, men nej, altså, det bliver jo en sindssygt fed kamp. Det er jo noget, man drømmer om, at skulle spille VM og så kunne få lov til at gøre det mod Danmark. Det er måske lidt ambivalent, men omvendt så bliver det også en sindssygt spændende kamp. Især nu, hvor Danmark er så stærke. Men jeg prøver lige det der med jobbe. Det må, altså, I var, jeg skulle lige sige bedste venner, I var i hvert fald rigtig gode kammerater, ja. Der er I stadigvæk, men i Brøndby, og I kunne løfte en mesterskabspokal sammen. Det kunne vi. Tænk, hvis I også kan få lov at dele den der oplevelse af at spille til en VM-slutrunde. Ja, det vil være helt vanvittigt. Altså, jeg håber jo det bedste for ham, og hvis han gør, som han bare gør, så må han ikke også, at han starter herinde for landsholdet, efter min mening. Og så, ja, vi har jo gået og drillet lidt hinanden og snakket lidt om det, at vi gerne vil flække hinanden på den gode måde, ikke? Du måske lige lave en tunnel på ham. Ja, det er det. Så nu må vi se. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget. Hvad betyder det for en fodboldspiller, om måske kunne komme med til en VM-slutrunde? Er det det største? Ja, det vil jeg nok sige. Altså for landshold, så er det det største, man kan opnå. Så er det klart, så er der Champions League og alle de ting. Men jo, som VM, så kunne få lov til at spille VM i en alder 21 år gammel, det er jo sindssygt stort. Og det betyder meget for mig, og det betyder meget for min familie. Så det bliver jo sindssygt stort, og det er klart, så gør det jo også noget ved ens værdi. Og ens, altså det er jo en stor erfaring, jeg vil komme til at kunne opleve. Mm. Så, eller komme til at kunne få. Apropos Champions League, så er det, jeg skulle lige sige, det er lige før, jeg nogle gange vågner, bader de sved om natten og tænker på det der drøn, du smed på overlæggeren nede i Salzburg. Tænker, what could have been, ikke? Ja, fuldstændig. Det var jo det var på min computer, så hver gang jeg åbnede den op, så var det den første video, der kom op. Ja. Men ja, sådan er det jo. Nogle gange har man heldet med sig, andre gange så marginalerne bare imod en.
Men jo, det kunne være et flot mål. Hvad skal du have bygget på i næste sæson? Altså som sagt, ja, du er stamspiller, men du er stadig kun 21 år, så hvor vil du gerne udvikle dig endnu mere? Det er klart, jeg vil jo stadig gerne fortsætte med at blive med at udvikle mig defensivt, og så selvfølgelig offensivt. Der skal komme nogle lidt flere kasser og nogle flere assist, fordi det ved jeg, jeg også kan. Så det er klart, jeg har nogle mål om nogle flere mål og nogle flere assist, og så bliver vi med at lægge på defensivt. Hvem tror du bliver efterårets profil på det her Brøndby-hold? Det er ikke fordi, der er alle mulige nye spillere, du sådan skal tage ind i beregningerne. Nej, men den er svær. Altså. Hvis ikke det bliver mig selv, så bliver det jo Kvistgården, som jeg personligt har store forventninger til. Og jeg så også, der er rigtig mange fans derude, der har det. Kvistgården, sindssygt energisk, dygtig ung spiller, som er sulten og som bare giver sig 120% hver eneste gang, og det har man jo altid brug for et hold, og så samtidig med det, så har han jo vist, at der også er nogle mål i ham, både på hovedet og med højre og venstre, så jeg tror, han er et godt bud. Vi er jo stadigvæk i et transfervindue, Anis. Har du mærket noget interesse fra klubber udefra? Ja, altså det er klart, altså man hører lidt fra agenterne. Men det er jo ikke noget, jeg rigtig har taget stilling til lige nu. Lige nu her i Brøndby, og jeg har nogle ting, jeg skal udvikle, og forhåbentlig nogle kampe, som jeg stadig kan blive med at bygge på. Og så er det klart, altså, så kan man jo ikke selv styre i forhold til når der sker ting og sager. Men altså, lige nu så er jeg i Brøndby, og det er jeg også sindssygt glad for. Og det er klart, altså, når der sker nogle ting, og når man er jo 21 år gammel og spiller i Brøndby, og spiller så mange kampe, som jeg gør, og spiller landshold, så er det klart, at man hører fra nogle klubber. Men det er ikke noget, jeg tager med af. Se, vi har mig rigtig gerne forlænge med dig. Ja. Er det også inde i overvejelsen, så jeg tænker, at du går sådan og tænker lidt klart over, hvad der skal ske? Det er klart, man holder alle døre åbne. Det vil også være, at jeg holder alle døre åbne, og så er det jo klart, at på et tidspunkt så skal der tages en beslutning. Men jeg er jo sindssygt glad for at være i Brøndby, og jeg har mere, jeg gerne vil opnå. Så ja, nu må vi se, hvad der sker. Tager det en dag i gangen her i sommeren? Ja, det er det. Nu er jeg lige landet tilbage fra ferie igen. Nu skal jeg lige være der, hvor jeg er. Og starte sæsonen ud på forhåbentlig en god måde, og få nogle point de første kampe. Så. Og som sagt, så er der træningskamp i morgen mod Hansa Rostock. Ved du, skal du starte inden? Det skal jeg. Det skal du, okay. Ja. Så hvad er planen? Altså, hvor mange minutter skal du spille i den kamp, ved du det? Jeg tror, jeg går ud for, at jeg skal spille så mange minutter som overhovedet muligt. Nu har jeg ikke spillet nogen træningskampe, så jeg tror gerne, Niels vil have, at jeg skal komme i aktion, også i Brøndby-trøjen, så det ser jeg også frem til. Jeg har glædet mig til at spille en kamp igen. Ja. Og så kan jeg sige det samme, som jeg sagde til Kvistgården lige før. I næste weekend. Så er det Superliga, Brøndby Stadion. Så er det Superliga, Brøndby Stadion. AGF kommer. Så. Det gør de. Der. Det er jo altid nogle hårde og sjove kampe mod AGF. Og det bliver det også næste weekend. Jeg glæder mig sindssygt meget, og jeg glæder mig til at se fansen igen. Hold kæft, hvor har man savnet dem. En Fenerbahce og den stemning, der er. Og så forhåbentlig noget godt vejr og 3 point. Så. Den er købt. Anis, tak fordi du var med her i Brøndby Lyd fra træningslejren. Tak til vores hovedpartner Arbejderens Landsbank og til vores partner Glostrup Shopping Center og Storedreng.dk. Vi lyttes ved igen i næste uge på Genhør.